Velkommen til i dag spil, men vi skal ikke spille noget. I dag så skal vi lade Charter til laptop med Andreas, og prøv at høre Andreas, prøv at høre sammen. Ja, vi har faktisk en challenge til os, som kommer til at høre til sidste videoen, hvor der kommer to af, at vi laver det her. Og så den første ser vi, og så efter, og så næste video, der bliver straffen til taberen. Så lad os se her. Det er en helt ny en, som vi tror, vi ikke har set før. Han taber så stort. Nej. Ja, virkelig god. Ja, det der fortjener dislike. Et 0. Patrick kan ikke skrive noget ned. Hvad? Tavs. K. Hvad mener du? K. Tryk K. K. Okay, find noget, vi kan skrive på. Så vi ved, hvad det står. Du har grint 1. Okay. Køber jeg. Nej, vi kan godt trykke der. Lærer! Jeg kan ikke mene den før. Det går op. Fuck, det var mega tæt på at grine. Jeg spildte bare lige før. Det er godt. Vi ses, baby. What do you... Jeg har ikke grint, ikke? Det gjorde lige. Hvad skete der? Du har ikke engang lavet det. Gud. Spark den! Jeg vidste bare. Jeg gættede bare. Ses. Okay, ses. Altså, sig mig lidt, Andreas han snyder, så jeg først får et point til det snyder. I pooped my pants. I pooped my pants. Andreas, du greb godt. Nej, det er sådan her. Okay, det var godt. Guess who's back? Okay. Man må ikke knise eller grine. Det var ikke nogen. Ha ha ha. Fuck dig! Det der har jeg set, så det kan ikke grine mere. Nej. Det var ulækkert. That's bad. Det der har jeg set, det griner jeg ikke af. Babyen falder ned i vandet. Så. Det der har jeg ikke set. Jeg ved det godt. Aha, du greb den ikke ordentligt. Kys, kys, kys. De skal være kærester. Kæreste. A boyfriend. Hey. Han får den ud. Hej. Andreas, har du set det her? Who's the one who poops in their pants? Din lille snuder. Din lille snuder, det er derfor, du griner. Har du set? Er klar over, hvor meget Try Not To Love jeg har set? Har du set den her? Nu skal du love. Har du set den her? Fuck er det? Er det ikke den? Vi holder juleåbent fra 10 til 20. Nej, den der har jeg slet ikke set. Jeg har set det der Sportmaster noget. Det har jeg jo. Jeg har ikke set det. Jeg vidste slet ikke. There's something I'm videotaping you. Ha! Sejt. Ha!
Hun fejler. Failing! Hun hopper sikkert op Hun der. hopper op i. Nej. Han drejer rundt, og så falder hun. Ja, hun er okay. Lille gulv. Jeg havde set det der, når han drejer rundt. Er det bare gymnastik, det der? Er det gymnastikfælles, vi skal se? Nu er jeg bedre end du. Jeg er bedre end hende. Andreas han snyder, nu får jeg få et point. Andreas han fnisede for os, Andreas giv mig et point. Okay. Ja, jeg taber 100 pæs, stadigvæk. Ej, hvad laver du, Andreas? Jeg skriver free, fordi et gratis point. Okay, Fordi du fik et gratis point. det pige rammer måske. Baller! Det der er jo ikke sjovt. Ingen af os har grint. Prøv at se, det er gymfælles. Det er gymnastikfælles. Tag det her. Andreas, du smasker som en gris. Det er nok fordi, du er en gris. Ja, fordi du er Patrick. Okay. Hvad skete der? Ej, Efter det der skal vi så lave, man ikke må se challenge. Man må kigge væk challenge. det kunne vi gøre efter de her 2 videoer. Fordi det Hvor vi skal jo også lave straf jo, ikke? Vi skal lave straf til taberen. Det skal jeg nok finde ud af i sidste video. Og 3-1. ja. Og det går mega godt. Hvad tænker du straffen skal være med? Hey, jeg har allerede fundet på den, men vi kommer først til at høre den til sidste video. Is it rude? No, it's not rude. Ej, Okay, din stol flækket, så kan du lære. alle sammen, prøv at høre det sammen, Det står 3-1 til mig. Nå, alle sammen. Vi vil gerne høre straffen. I kender godt fodbold, det er røv. Det bliver nemt. Andreas, han skal hive mig i røven, hvis jeg taber. Du skal høre mig.